no longer in your possession. Four remaining. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Otis, for fuck's sake. Nice. Oh my god, du følger ham der nummer 2 godt, dude. Thanks. Hvad sker der der? What? Så dude, du, jeg har ikke engang... Jeg makroede den jo ikke, så du ikke det? Jeg havde jo sigtet jo bare. Jeg lavede jo ikke det der.